Ej, lækker dejlig våd fucking røv. Mis, du er 20% tilbage i strøm. Thomas, derind. Og den tror ikke. Det er hellere til den anden side. Så er den over igen. Den prøver. Hej. Hvad fanden laver I? I skal ikke skære dine spillere, mand! Pas på hunden. Wow. Thomas, ud til Mis. Ja. Nej! Thomas, pas på baksen! Langt ned! Ikke langt ned! Ja! Kom nu, Thomas! Ja, ind over, eller hvad? Jonas! Det er Christine! Bare tag den! Tag den! Hvad helvede, Thomas, din dum! Bare åbn den, så tag den. Så væk til. Mis, du havde hånden på. Nej, det var Nico. Nå, okay. Det var Nico, der gjorde sådan her. Det må jeg godt have målmand. Nå. Hop, Mis! Løb, Thomas! Jamen, du skal lade de der kugler være. Michael! Jamen, Ja! Kom nu, Mikkel! Kom nu, Mikkel! Jonas! Prøv at kramme med kuglen i hovedet, mor. Jonas! Hun siger, du skal tage din telefon. Du har den jo. Jamen, jeg har den. Spiller. Kom nu, Thomas! Løb! Følg nu med! Jonas! Hvad? Vi er sur på dig og siger, du skal snakke med hende. Hun skal bare vente til kampen er færdig. Sig det til hende. Du skal bare vente til kampen. Jeg er ikke så med i så kom til hende. Hvad er din spædskift med mobil? Det er hun ligeglad med. I deres hoved er det jo bare. I ham! Kom nu! Der er buff. Kom nu, Thomas, igen! Skal jeg tage den? Ja, det gør de. Hvor fanden er bolden? Der. 2, 4, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. Ja! Og den er væk! Ja, ja. Nej, det var... Det var bare den reaktion. Ja, ja. Løb, Thomas! Hvad? Nej. De sagde løb, Thomas, men Jonas han havde hentet bolden. Jonas, jeg siger, hvis du ikke ringer tilbage til hende, så bliver hun sur på dig. Så må du blive sur, siger. Dum idiot. Ud til siden! Nej! Den skulle dække mig! Sorte bold! Det er jo. Hvad så?
sur på dig. Ja. Åh. Hvorfor ligger han hernede? Jeg har fået en knude nede i lysken. En knude? Lækkert. Hvad laver du? Drejer lige en omgang rundt. Hvad så, skat? Jamen, jeg kan ikke både have dig op og film. Mikkel, vi skal have bolden af helvede til væk dernede. Det er fedt. Vi er glade for at have et vindue over i hus der. Skyd du. Nå, lige er så. Nej, Den var til. Ja. Skynd dig. Den løber luft. Du behøver ikke skynde dig. Du venter bare lige til du er her. Der må. Ja, men jeg bekæmper mig ud af den tråden her. Det kan være, at Mikkel han lige skal komme ned til hende. Nok derfor, hun er så urolig. Hun er bare fars pige. Det er helt fint. Hun er ligeglad med, hvor jeg er. Hej far dog. Så er det fint. Skat, din hund savner dig. Piv, piv. Nu har de spillet i 8 minutter. Hvor lang tid skal vi spille? Hvor lang tid vil I spille? En time. Er du sindssyg? En time cirka. Held og lykke, der er kun gået 8 minutter. Hvad skal vi sige? 10? 10, så er der pause. Ja, det er bare 10 minutter. Okay, 8 plus 10, hvad er det? Mikkel! Nu! Kom nu, kom med! Kom med! Giv ham, Thomas! Thomas har aldrig noget. Put, Thomas, put! Skal bevæge dig. Bevæg dig! Det var til dig. Kom nu, Mikkel! Nej, du er hurtigere end den der! Bah! Øj! Hvad laver du, Silke? Du skal ikke tage ham i øjnene! Altså, dommeren siger ikke noget. Der er ikke nogen dommer. Nå, er vi dommer? Jeg siger, at den film flyder. Vi har det på film, luk røven. Der var ikke noget, han faldt selv. Ja. Jeg smager godt. Ja, det elsker vi. Så slapper hun af. Hvad var 10 plus 8? Super. Kan du ikke rigtig det, Ole?
Au. Kom nu, Thomas, se her. Det vil sige, de har... Ned her. Sidste mål, ind pause. Der er 6 minutter tilbage af kampen! 7! Sorry. 11 plus... 11 op til 18. Det er 7. Nå ja, det er rigtigt. Pinligt for mig. Og der... 8 minutter tilbage! 8! Ja! Nej, det var mig, der ikke kunne finde noget at regne. Au! Lad være med at bide. Hey, der er ikke pause endnu. Der er ikke pause endnu.